Yes, god aften. Jeg fik set lidt TV-avis på replay. Jeg uploadede de tre videoer. Der er 60% strøm på kameraet, så jeg er også ved at være træt og så. Men der er så 2 gange 500 km fra nordlige England til Færøerne. Og 500 km fra Færøerne til kysten af Island. Så hvis man havde sådan en vandfly, sådan en fiberfly, kunne flyve 2 gange 700 km, så kan man faktisk flyve fra England til Island hen over Færøerne. Men det er nok ikke så god idé at gøre det i sådan en ultralightfly. Så man kan også være godt, men der er den der ukrainske. Altså skal man have et rigtigt pilot. Man skal have et rigtigt flycertifikat og sådan noget. Prøv at komme i gang med os også, 60 år. Så det, jeg kan ikke rigtig, og så har jeg det gæld, så jeg kan ikke rigtig nå at gøre noget. Så jeg skal også have vægt er jo kritisk. Vægt er kritisk. Så nej, så det går jo ikke, at jeg tager flere kilo på hver måned. Så skal min vægt ned under 90 kilo. Så må stoppe med at spise, for der er rigtig mange gode, jeg har set og lært meget af det her. Men jeg er også nødt til at stoppe med forsæt i morgen, så fordi jeg kan ikke gøre det, alt det her på en dag, der er simpelthen for mange. Jeg skal gerne have det stoppet. Jeg må begynde at få skrevet nogen ned og få downloadet PDF. Jeg gemmer jo... Så, men nu det her kamera, så er det altså ikke ligegyldigt. Det er altså ikke bare at have så mange kilo som muligt. Det er så ikke bare så mange kilo, for eksempel den der Rans S12 kan læse 227 kilo, men så glemt at skrive, hvad cruiser er sted. Den der ukrainske Aeropragt A20 kan læse 229 kilo. Man har altså en meget lav cruise speed, 110. Så der er altså ikke bare noget med meget vægt, der kan være på. Til gengæld kan du så også, altså man flyver ikke 1000 km, så man bare skal flyve 400-500 km gange. Så er det jo fint nok, den har meget væk, fordi du så skal have mad og telt og soveposer og en mulig ting. Ja. Det kan godt være, at man ikke kan flyve så langt, men til gengæld kan man have mange kilo med sig, det er det, jeg mener. Så det er sådan vand på, hvad man skærer sådan noget. Man kan også få dem i... man kan få dem i amfiber og sådan nogle ting. Bare kun, altså der er 2 gange 500 km, men altså der er også noget, der hedder modvind. Der er modvind og sådan nogle ting. Så der er altså ikke fly, der kan flyve 600 km max. Og man skal have 520 km, man kun har 80 km gear af, og så kommer voldsom modvind ud over havet. Det er så altså rimelig dumt. Så styrker man ned 100 meter, 100 km på kysten. Ikke? Så. Så jeg skal downloade alle de der. Jeg skal downloade, jeg har, tror jeg har downloadet det. Man gør lige igen, jeg skal skrive dem ned. Jeg har ikke engang fået skrevet dem ned. Det er nogle nye nogle. Jeg bruger de her, fordi jeg bruger linksene. Der er en masse gode links. Men nu er jeg ved at kigge på en anden. Jeg må tage en af gangen. Jeg skal også have skrevet, jeg har ikke fået skrevet de ned. Jeg skal skrive dem ned. Når jeg skriver dem ned, skal jeg lige downloade. Så der er sådan en speciel klasse i USA, altså kun i USA, som vejer under 215 kilo, som svarer til 250 pund. Så skal du ikke have noget flycertifikat, og så max 19 liter benzin. Det er den her klasse. Den hedder FAE eller andet, FAE O1, så man kan faktisk flyve sådan et her i USA uden noget som helst flycertifikat. Man må bare ikke flyve over bygget område sådan. Hvis man godt ligger og flyve over nationalparker med sådan en, under 115 kilo, så den der, så jeg skal også have skrevet en, ja, så skal jeg faktisk lave en liste, der hedder Ultralight 115 kilo, for det er så dem, du må flyve uden flycertifikat, altså du kan rejse til USA og så købe sådan en brugt, og så bare sætte op i og flyve. Det er altså en dårlig idé, hvis man ikke bliver så altså nødt til at kunne flyve. Det er simpelthen for farligt at gøre det. Man skal have, altså man skulle nok tage et ultra
skal tage et certifikat. Lad mig lige gøre det her. ULT. ULT RA. Ultralight. Max 115 kilo. Så, og så lige en dato, fordi det er, altså det, så det kan altså ikke læse særlig meget, men så kan jeg måske ikke have noget flycertifikat til sådan en. Nu lige skrive en, jeg kan ikke engang ved, jeg tror det er den 23. 23. i 8. 23, det er også glemt at skrive på den anden. Altså, fordi man finder et godt fly, så er det altså ikke sikkert, at du kan få fat i det i Danmark eller Europa, det er Joplin. Så man kan søge på navn, man kan søge på Joplin Tundra. Så jeg ved ikke, om jeg også vil være træt. Jeg skal ikke lyst til at skrive så meget mere. Den vejer så. WE IGHC weight 113. Yes. Max 249. Max loads. Ja, så skal jeg regne det ud, så simmer så 249. Det er 136 kilo. Og skal også lige, hvor den er lavet i. Det er simpelthen USA, må vi skrive det også. Fordi så er sådan en, men du kunne, men det er sådan en, der er lavet. I er fuel. F-U-E-L. Fuele. Det er fuel, fuele. Fuele, 19 liters. Skråstreg, det er 5 US gallons. Men det er reglen er, det er 5 gallons, og så det der max 250 LB. Lige omkring 250 LB, de bruger sådan en amerikansk puls, når jeg sætter en klasse. Så jeg gider ikke skrive det hele, jeg ved ikke hvor mange Titan Tornado, den der. Det er også sådan en der. Den er faktisk nøjagtig, det er også 249-13. Men altså glemmer jeg det igen. Altså du skal skrive cruise speeds. Cruise speeds. Så skal lige skrive ned, der er så forskel. CRU. Cruise. Cruise speeds. Kilometer H. Jeg må lige få skrevet det ned. Det er jo sådan rimeligt, der er vigtigt. Det er også en amerikansk. Se, den har en højere cruising speed.
Så den rækker så kun 190 km. Det var så lidt mærkeligt. Og den rækker så lige pludselig. Men det har noget at gøre med motor. Den er en 40 hestes motor. Nej, så skal jeg også lige skrive motoren. Det er jo forholdsvis klart, der er så forskel, hvilken motor. Man lige skrive motoren ned. 40 HP. 40 HP. Rotax. Rotax 447. Som jeg faktisk ikke, nu har jeg ikke åbnet. Må lige vente med at gøre, for det er simpelthen for mange åben. Den der har en, den er så en mindre motor, det er sådan mærkeligt. Den har mindre motor, den her. Rækker meget mindre, så der er en laster. Der er et andet galt, der er andet, der ikke passer med den her. At den har meget mindre motor og højere, men den er også mere strømlignet. Den har mindre motor. Rækker ikke, jeg gider ikke, må lige skrive ned alligevel. Så jeg gider ikke skrive af i dag, jeg skriver kun lige navnet Titan. Titan Tornado. Så må jeg skrive senere, må jeg ligge og hygge mig med den gang. Den der vejer, det er sådan en, der er større. Ej, du kan se, den der, den er altså 260 kilo. Se, den er faktisk også for tung. Tung mand, jeg har skrevet ned alligevel. Altså, den er 4 kilo for tung til ultralight. Max, men jeg ved ikke, hvad man regner med. Jeg tror, det er sådan, altså du kan ikke få et fly, for eksempel, der vejer tomvægt 300 kilo, og som har en max vægt på 550, for eksempel. Og så kan man ikke bare sige, nå, men så laster jeg så kun op til 450, og så er det stadig under 450. Sådan kan man altså ikke gøre det, tror jeg. Du kan ikke bare tage et fly, så et tom fly vejer 300 kilo. Og så læser du selv flyet til under 450, selvom flyet kan egentlig godt kan laste 560. Den har med maks vægt på, jeg tror ikke man kan gøre det på den måde, men det skal jo så tale med en, der har forstand på fly, og man kan gøre det på den måde. At man bare skal være, altså så lige meget om flyet kan laste 700 kilo, skal bare være under de der 450. Det er så lige meget om flyet kan laste 550, jeg tror ikke det er sådan. Så det er ikke sådan regner de ikke der, skal, altså det der tilladte vægt skal være under, max tilladte vægt skal være under 450, eller max 450. Jeg mener, du kan ikke tage et ultralight fly, et fly, der er max vægt på 550, og så bare sige, okay, så laster jeg så kun 450, det styrer selv, og så indregistrerer du som ultralight, det må man ikke, og så gang med, så kan man snyde lidt. Så kan man da gøre. Det må man altså ikke gøre. Eller det kan man ikke, tror jeg. Så det er den der motor her. Så hvad er det her? Det er sådan en Jora. Jeg kan ikke huske, hvorfor jeg har set den også. Den er så tæt på. Den har lav vægt. 225 kilo. Så den kan laste 225 kilo. Og har med der han så et cruisehastighed på 120. Så, men den er faktisk tæt på de andre der. Den der Brands S12 har 227 kilo. Den der ukrainske Aeropact A20 har 229 kilo max last. Men det er så cruising speed 110 kun. Den er så 120. 120. Så det er heller ikke været tosset.
Det er også pænt, meget pænt fly. Sådan en lille minifly. Og så kan man så se på vingerne, om det er sådan 10 meter vingespænd. Der er den sådan godt glide sådan rimeligt 10,6 meter. Så sådan glidetag måske på omkring 10 eller over 10. Hvilken